Vil du have ro? Støjreducerende massivdør fra Sweetwater Geltwind fra kun 6,79. Husk, vi har prisgaranti og faste lave ekstra små priser på massevis af varer. XL Byg, så er du godt i gang. Tænk, hvis en du kender vandt. Ja, husk at spille Lotto, for på onsdag er der hele 50 millioner i puljen til et eller andet heldigt dagen. Ny fra Nivea. Pure Natural Anti-Rynkepleje. Naturens egne kræfter imod rynker. En creme med borekstrakt og arganolie, der synligt reducerer dine rynker. Af 95% naturlig oprindelse. Din hud vil se yngre og sundere ud med Nivea Pure Natural. Nivea. 100 års hudpleje for livet. Nu kan du vælge naturlig ansigtspleje specielt til din hudtype eller din alder. Værsgo, en rigtig kvalitetsopvaskemaskine fra Bosch. Kun 2.499. Det er halv pris. Det der, det siger du bare for at lukke mig ned i punkt 1. Punkt 1. Kom hjem med det rigtige til den rigtige pris. Hold øje med Arla lærkevangkartongerne. De er fulde af overraskelser. Se mere på kartongerne. Der er masser af præmier. Arla lærkevang. Frisk dansk mælk fra køer på græs. Ja, jeg kan altså kun nå at sige tillykke til dem, der vinder millionerne. Men jeg er blevet flere. Hej, jeg er mig den anden. Tillykke til alle de 40.000 vinder med de 250.000, de 100.000, de 50.000. Jeg er over 40.000 glade vinder hver måned i hele Danmarks millionlotteri. Spil med på klasselotteriet.dk inden den 14. september. Spillet med den største millionchance. Jamen, jeg troede simpelthen, at han var død.